Hej og velkommen her til kanalen. I dag vil jeg gerne vise jer lidt opgraderinger, jeg har lavet til kanalen. Jeg har nemlig solgt mit gamle Sony-kamera, som jeg har filmet meget på udefra, når jeg har filmet de der klip udefra, hvor det er, jeg cykler. Det har egentlig været et fint nok kamera at kunne filme i 4K, har haft rigtig god kvalitet og stabilisering inde i sig selv. Men problemet med det var, at det ikke kunne filme slow motion. Og det har egentlig været rimelig træt af længe. Så nu har jeg opgraderet lidt og købt mig et Panasonic. Jeg har fået selve huset den anden dag. Og i dag er linsen så kommet til det. Jeg har været så heldig at få sådan et hus rimelig billigt. En demo-model, jeg har købt. Så det er jeg rigtig glad for. Men lad os da til at kigge på sagerne. Her er kameraet så. Det er et Panasonic GH4. Og jeg har købt sådan en Panasonic lens til os, som egentlig er en af deres nyeste linser. Så det håber jeg, det bliver rigtig godt. Der er noget stabilisering indbygget i linsen her, så det skulle være rimelig god. Jeg vil lige prøve at gå ud og filme lidt med den her. Lige se, hvad jeg kan finde. Og så lad os se, hvordan billedkvaliteten er på den her. Så, følg med. Det er det første filmklip med det nye kamera. Lige nu filmer jeg i 4K, og jeg har den bare håndholdt. Så jeg håber på, at det ikke bliver alt for rystet. Men det er bare lige for at teste, hvordan det er. Kameraet her vejer noget mere end de andre kameraer, jeg har. Så vi ser, om det ikke er fint. Jeg prøver lige at gå ud og skyde lidt forskellige skud af noget. Måske jeg lige kan finde noget, der bevæger sig lidt. Så lad os se. Så har jeg simpelthen fået de her klip ind på min computer, og jeg kan se, at det er filmet i en forkert format. Så det har jeg ændret lidt på. Jeg har været inde og kigge lidt i noget brugervejledning på det her kamera, fordi den har simpelthen så mange forskellige muligheder, og der er så mange opsætningsknapper, og jeg skal komme efter i forhold til det gamle kamera, jeg havde. Men nu har jeg prøvet at finde noget, og jeg håber, at det her det virker, og det fylder hele skærmen. Det tror jeg i hvert fald, det gør. Hvis I synes, at det er fedt, at jeg opgraderer mit udstyr, jamen så giv da videoen et like. I må også gerne efterlade en kommentar ned i kommentarfeltet. Hvis ikke I allerede følger med her på kanalen, jamen så tryk på subscribe-knappen, så I får at vide, når der kommer nye videoer op herfra. Jeg vil selvfølgelig gerne ud og se, om jeg kan filme nogen, der cykler med det her kamera. Jeg har selvfølgelig filmet min svoger, der cykler lidt rundt om i haven. Men det er lidt svært at få en fornemmelse af, hvor godt det er, når det nu bare er rundt i haven. Men ellers så vil jeg gerne sige, husk at have det sjovt.
Vi ses på sporene. Hej.